Mit navn det er Niels Mølhave Rasmussen. Jeg er afdelingsleder i Center for Hår og Wellness, som er en afdeling på Syddansk Erhvervsskole. En af de helt store spillere i erhvervsuddannelserne. Jamen altså resultatet det er jo dels, at vi har fået lavet implementeret de her indsatser, og det viser også, at vi er gode rollemodeller for vores elever her på skolen. Det er jo et af vores hovedmål, altså det er at uddanne de bedste, både inden for deres fag, men også inden for arbejdsmiljøarbejdet. Og vi har i vores sikkerhedsgruppe med blandt andet Tina Bak, som er frisør, der har vi siddet og kigget på forskellige løsninger, og vi har involveret faktisk hele vores afdeling i de her løsninger med en masse dialog. Og i den her dialog, der er det nemlig, at vi får mange, mange gode input. Og input, som ikke betyder, at det bliver væsentligt dyrere, men tværtimod, at vi sparer en masse penge. Lige nu har vi vores fokusområde her i frisørafdelingen på vores gulv. Vi skal have det skiftet, og vi har haft noget på prøve. Det viser sig så, at det gulv det er glat, når der kommer hår på, og når vi bruger vores produkter. Så vi er på udkig efter noget nyt gulv, som vi så skal have skiftet i hele vores stueetage. Vi har haft rigtig mange gode arbejdsmiljøindsatser, og mange af dem har været inden for det, der hedder fald og ergonomi, som jo tit hænger sammen. Det er sådan, at afdelingerne jo selv går ud og kigger på, hvor kan de forbedre sig. De går på nogle sikkerhedsrunderinger, hvor de mødes på tværs af afdelingerne, så de også ser, jamen, hvad kan man blive bedre til andre steder end lige sin egen afdeling. Så det har givet en rigtig god motivation for at gøre nogle gode indsatser på arbejdsmiljøområdet.